20. december 1943. 5 miles over det frosne tyske landskab. Lufttemperaturen er 60 grader under 0. En enlig amerikansk B-17 bombemaskine kæmper for at holde sig i luften. Dens navn er Je Olle Pop. Men lige nu ligner den mere en flyvende kirkegård. Næsen af flyet er blevet blæst af en luftværnsgranat. Den iskolde vind skriger gennem cockpittet. Halekytten er død, hans blod er frosset rødt på maskingeværerne. 3 andre besætningsmedlemmer er kritisk såret. Radioen er død. Iltsystemet er ødelagt. Piloten, en 21-årig landmandssøn ved navn Charlie Brown, kæmper for at holde flyet vandret. Han er såret i skulderen. Han driver ind og ud af bevidsthed. Han ved, at de er forsvarsløse. De er alene, dybt inde i fjendtligt territorium, og de er for langsomme til at flygte. Så sker det værste. Charlie kigger ud af sit vindue. En mørk skikkelse stiger op fra skyerne nedenunder. Det er et tysk jagerfly. En Messerschmitt Bf 109. Piloten i det jagerfly er Franz Stiller. Han er et S. Han har skudt 27 fly nederst. Han mangler kun en sejr mere for at vinde jernkorset med ridderkors, den højeste ære i Tyskland. Franz flyver sit jagerfly helt op til halen af den amerikanske bombemaskine. Han er så tæt på, at han kan se de rædselsslagne ansigter på besætningen indeni. Han placerer sin tommelfinger på aftrækkeren til sin 20 mm kanon. En kort bue vil forvandle det amerikanske fly til en ildkugle. Det er det nemmeste drab i hans liv. Franz tager en dyb indånding. Han strammer grebet. Men han skyder ikke. I stedet gør han noget, der trodser alle krigens lov. Noget, der ville få ham henrettet for forræderi, hvis hans chefer fandt ud af det. Han trækker sit fly op på siden af amerikanerne. Han ser Charlie Brown i øjnene. Og han nikker. Dette er ikke en historie om et slag. Dette er en historie om et mirakel. Det er den sande historie om, hvordan 2 fjender mødtes i himlen, og hvordan en gnist af menneskelighed reddede dem begge fra mørket i 2. verdenskrig. Velkommen til kanalen. Vi har skabt denne dokumentar som en fordybende lydfortælling. Den er perfekt for dig at lytte til, mens du går en lang tur, arbejder i din garage, kører bil eller slapper af før søvn. Mens du lytter, vil vi vise dig historiske optagelser og genskabelser af begivenhederne på skærmen. Vær venlig at tage et øjeblik til at klikke på Synes godt om knappen og abonnere på vores kanal. Det hjælper os med at dele disse utrolige historier med verden. Tak. Vækkeuret ringede ikke i barakkerne på Kimbolton Airfield. Det behøvede det ikke. Klokken var 3:30 den 20. december 1943, og stilheden var allerede høj nok til at vække de døde. Inde i de bølgede stålnæsenhytter åbnede den 21-årige sekondløjtnant Charlie Brown sine øjne. Han kunne se sin ånde i den frysende luft. Den britiske vinter var fugtig og gennemborende kold og siede gennem de tynde uldtæpper. Omkring ham rørte de andre mænd fra 379TH bombgruppe på sig. Der var lyden af hoste, raslen af læderjakker og lyden af cibolejtere, der flammede op i mørket. Charlie svingede benene ud af køjen. Han var en landmandssøn fra West Virginia, en metodist, der ikke drak og ikke røg. Han var høflig, stille og knap nok gammel nok til at købe en øl. Og alligevel havde United States Army Air Force i dag betroet ham en 30 tons tung Flying Fortress, en besætning på 9 andre mænd og 4.000 pund højeksplosiver. Endnu en dag, endnu en dollar, mumlede nogen i mørket. Det var en løgn. De gjorde det ikke for pengene. De gjorde det, fordi de var blevet indkaldt, eller fordi de troede på sagen, eller simpelthen fordi de ikke ville svigte deres kammerater. Charlie så på sin besætning. De var bare børn. Der var anden piloten, Spencer Pinky Luke, der så endnu yngre ud end Charlie. Der var navigatøren, Al Doc Sadok. Der var halekytten, sergeant Hugh Eckenrod, en lille, sej fyr, der ville blive klemt ind i flyets mindste og farligste rumænsk. Dette var deres første mission sammen som fuld besætning. De var grønskårlinger. I den brutale matematik hos 8TH Air Force i 1943 havde en nybegynderbesætning en forventet levetid på omkring 3 uger. Hvis man overlevede 25 missioner, fik man lov til at tage hjem.
De fleste besætninger kom aldrig forbi den 5. De gik til spisesalen i mudderet. Morgenmaden var friske æg og bacon. Veteranerne kaldte det bødlens måltid. Hvis de gav dig rigtige æg i stedet for pulveræg, betød det, at missionen ville blive hård. Briefinglokalet var fyldt med cigaretrøg og nervøs spænding. En oberst trak gardinet fra, der dækkede det store kort over Europa. Et kollektivt suk gik gennem lokalet. Det røde bånd strakte sig over Nordsøen, over Holland og dybt ind i Nordtyskland. Mine herrer, sagde obersten og bankede på kortet med en pegestok. Dagens mål er Bremen. Bremen? Byen var et industrielt hjerte. Specifikt var målet Focke-Wulf-fabrikken. De skulle bombe selve de samlebånd, der byggede FW190 jagerflyene, de fly, der ville forsøge at dræbe dem om et par timer. Forvent kraftig flak, tilføjede efterretningsofficeren tørt. Og forvent modstand fra jagerfly. Luftwaffe har flyttet eliteskvadroner ind i denne sektor. Charlie Brown følte en knude i maven. Han så på Pinky Luke. De udvekslede et nervøst blik. De skulle flyve i en tæt formation, kaste deres bomber og komme ud. Simpelt på papiret. Selvmord i praksis. De kørte ud til standpladsen, hvor deres fly ventede. B-17F, serienummer 42 til 3167. På næsen havde nogen malet et skilt, der lignede et gammelt engelsk værtshusskilt, Je Olle Pop. Jordpersonalet havde allerede varmet motorerne op. De massive 4 Wright Cyclone-motorer hostede røg. Lugten af højoktan flybrændstof var overvældende. Det var luftkrigens parfume. Charlie gik rundt om flyet, sparkede til dækkene og tjekkede kontrolfladerne. Det var et ritual. Dette aluminiumsrør var det eneste, der beskyttede dem mod tomrummet. Okay, drenge, sagde Charlie og prøvede at lyde som den kommandør, han skulle være. Lad os komme afsted. Tjek jeres ilt. Tjek jeres varme. Det bliver koldt deroppe. Han lavede ikke sjov. I 27.000 fods højde ville temperaturen falde til minus 60 grader Celsius. Hvis din elektriske varmedragt svigtede, fik du forfrysninger på få minutter. Hvis din iltmaske frøs til, besvimede du og døde på få sekunder. B-17 var ikke trykkabineudstyret. Den var åben for elementerne. Det var som at udkæmpe en krig inde i en flyvende fryser. Mens Je Olle Pop taxiede ud på landingsbanen og sluttede sig til den lange række af bombefly, udspillede en anden scene sig 300 miles væk. Jever flyveplads, Nordtyskland. Morgentogen klyngede sig til græsset. Her var stille. Intet mudder, intet kaos. Kun Luftwaffes disciplinerede præcision. Oberløjtnant Franz Stieler stod ved sit jagerfly. Han var 28 år gammel, men hans øjne så ud som 50. Han var veteran. En eksperte. Franz var ikke en nazistisk fanatiker. Han var pilot. Han havde lært at flyve svævefly før krigen. Han havde fløjet i Nordafrika og kæmpet mod britterne over ørkensandet. Han havde fløjet på Sicilien. Nu forsvarede han sit hjemland mod amerikanerne. Han tændte en cigaret og så på sin maskine. Messerschmitt Bf109 G6. Den var et rovdyr. Lille, hurtig, dødbringende. Malet med en gul næse og emblemet for jagtesvader 27. Franz havde skudt 27 fjendtlige fly nederst. I Luftwaffe talte de ikke missioner, de talte nedskydninger, Abschuss. For at få ridderkorset, Ritterkreuz, medaljen der hang om halsen, skulle man have et vist antal point. Franz manglede en nedskydning. Bare en B-17 mere, og han ville være en nationalhelt. Men Franz var træt. For et par måneder siden var hans bror, August Stieler, en pilot i en bombeskvadron, blevet dræbt. Franz havde følt sorgen hærde ham. Han havde ikke mændene i bombeflyene, men han havde et job at gøre. De ødelagde tyske byer. De dræbte civile tyskere. Hans job var at stoppe dem. Hans mekaniker, en ung korporal ved navn Meyer, tørrede en plet olie af motorskærmen. Hun er klar, herr Oberløjtnant, sagde Meyer. Kanonen er fuldt ladt. Motoren synger som en fugl. Tak, Meyer, sagde Franz.
Han smed sin cigaret på asfalten og knuste den med sin støvle. Han huskede ordene fra sin kommanderende officer fra Nordafrika, den legendariske Gustav Rodel. Rodel havde engang fortalt ham, ære er alt her. Du er jægerpilot, ikke bød. Hvis jeg nogensinde ser dig skyde en mand i faldskærm, skyder jeg dig selv nederst. Frans havde aldrig glemt det. Han kæmpede efter koden. Men at skyde en 4-2-tons bombemaskine ned, der kastede sprængstoffer på dit land, det var fair game. Det var pligt. Sirenen på Jever flyveplads begyndte at hylde. En lang, sørgmodig lyd. Alarmstart. Alarmstart. Fjendtlig formation opdaget. Sektor Bremen. Frans trak sin læderhjelm på. Han klatrede op på vingen af 109 Eran. Han følte ikke frygt. Han følte et koldt, professionelt fokus. Han gled ned i cockpittet, lugten af læder og benzin fyldte hans næse. Han slog magneterne til. Daimler-Benz motoren brølede til live med et tordenbrag. Tilbage i himlen kæmpede Je Ollepop. De var klatret gennem skylaget og kommet ud i det blændende sollys i 27.000 fods højde. Formationen var massiv, hundreder af B-17'ere, deres kondensstriber strakte sig ud som videre over den blå himmel. Det var en combat box, designet til at skabe en mur af maskingeværild, som intet jagerfly kunne trænge igennem. Men Charlie Brown havde et problem. Skipper, manifoldtrykket svinger på nummer 2, sagde andenpiloten Pinky over samtaleanlægget. Hold øje med det, svarede Charlie. Hans stemme var rolig, men hans hænder svedte inde i de tunge handsker. De fløj i Purple Heart Corner, positionen på kanten af formationen. Det var det farligste sted. Hvis jagerfly angreb, ville de pille de efternølere på kanten ned først. Så de det. Sorte røgskyer dukkede op i luften foran dem. Flak. Flak klokken 12 i niveau. Råbte bombekasteren. Himlen blev pludselig fyldt med sorte eksplosioner. De tyske luftværnsskytter over Bremen var gode. Meget gode. Flyet rystede voldsomt, da chokbølger ramte aluminiumshuden. Det lød som om nogen kastede håndfulde af grus mod et bliktag. Ping, ping, ping. Granatsplinter. Rolig, sagde Charlie. Hold kursen på bombetogtet. De skulle flyve lige og vandret, for at Norden-bombesigtet kunne virke. De kunne ikke undvige. De måtte bare tage imod det. Boom. En massiv eksplosion rystede flyet. Næsen vippede op. Vi er ramt. Vi er ramt. En flakgranat var eksploderet lige foran næsen. Plexiglas-næsekejlen var knust. Den frysende vind med 200 miles i timen susede ind i cockpittet. Temperaturen faldt øjeblikkeligt til -60 inde i flyet. Bombs away. Kast dem, råbte Charlie. De mærkede flyet hoppe opad, da vægten af bomberne blev frigivet. Men de var i problemer. Endnu en granat ramte motor, nummer 2 røg begyndte at vælte ud. Kantstiller nummer 2. Råbte Pinky og ramte den røde knap for at stoppe propellen i at snurre. Så ramte en granat nummer 4. Den stoppede ikke, men den mistede kraft. Je Ollepop fløj nu på 2,5 motor. Charlie kæmpede med styrepinden. Flyet kringede hårdt til venstre. Han smækkede foden på rordelen. Hjælp mig med at holde hende, Pinky. B-17 Eran mistede fart. Den faldt tilbage. Dette var dødsdommen. Et beskadiget bombefly, der falder ud af formationen, mister beskyttelsen fra gruppens våben. Det bliver en efternøler. Et let bytte. Charlie så hjælpeløst til, mens resten af 379TH-bombegruppe langsomt trak væk fra dem. De var alene i den tyske himmel. Banditter, skreg Hælekøtten, Eggenrud over samtaleanlægget. Jagerfly. Klokken 6 højt. En hel sværm af dem. Det var ikke bare 1 eller 2 fly. Det var en eskadrille af Focke-Wulf 190'ere og Messerschmitt 109'ere. De havde set det sårede bombefly falde bagud. De cirklede som hajer, der lugter blod i vandet. Charlie Brown greb om kontrolhjulet, indtil hans knoer var hvide.
Skytter, sagde han, hans stemme knækkede lidt. Giv dem helvede. Det første angreb var brutalt. Lyssporammunition, lysende grøn og gul, susede forbi cockpittet. Flyet rystede, da 20 mm kanongranater rev ind i skroget. Charlie vidste det ikke endnu, men de næste 10 minutter ville blive de længste i hans liv. Og på jorden, miles væk, så Frans stiller de hvide kondensstriber og ventede på sin tur til at deltage i jagten. Skakbrættet var sat. Grønskoldingen blødte. S'et var på vej op. Himlen over Nordtyskland var blevet til et slagtehus. Je Olle Pop var ikke længere en del af information. Det var et ensomt, haltende dyr, adskilt fra flokken. Og ulvene var ankommet. Mere end et dusin tyske jagerfly. Focke-Wulf 190'er og Messerschmitt 109'er sværmede om den beskadigede B-17. De vidste præcis, hvordan man dræber en Flying Fortress. Man angriber ikke fra siden, panseret er for tykt. Man angriber forfra, head-on, med en samlet hastighed på 600 miles i timen. Banditter. Klokken 12. Kommer ind i niveau. Charlie Brown så vingerne på de tyske jagerfly lyse op, da deres kanoner fyrede. Det lignede en funklende lynlås, der åbnede himlen. Tud, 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 tud. Lyden af 20 mm kanongranater, der ramte aluminiumskroget, var øredøvende. Det var ikke bare en lyd, det var et fysisk hammerslag. Flyet rystede så voldsomt, at instrumenterne på instrumentbrættet blev sløret. En granat eksploderede i næserummet. En anden rev gennem det øverste tårn. Inde i flyet herskede kaos. Sergeant Hugh Eckenrud, Halekytten, var skibets primære forsvarer mod angreb bagfra. Han råbte koordinater over samtaleanlægget. Så, pludselig, stoppede han. Halekytte. Rapporter. Råbte Charlie. Statisk støj. En 20 mm granat var eksploderet direkte inde i halestillingen. Sergeant Eckenrud var væk. Bagenden af flyet var nu vidt åben, et gabende hul af forvredet metal, der udsatte det indre for den frysende luftstrøm. Men angriberne var ikke færdige. Endnu et gennemløb. Denne gang gik de efter midten af flyet. Kugler rev gennem radiorummet. Dick Peckhout, radiooperatøren, blev kastet mod væggen. Granatsplinter rev ind i hans øje. I taljesektionen blev sergeant Ilsango ramt i benet. Eksplosionen blæste hans ben åbent. Blod sprøjtede over det frosne gulv og blev øjeblikkeligt til røde iskrystaller. Doc, vi har såret heromme. Det hydrauliske system var skudt i stykker. Det elektriske system svigtede. Iltlinjerne, besætningens livline i 27.000 fods højde, var overskåret. Uden ilt begynder den menneskelige hjerne at dø på få minutter. Det starter med eufori, derefter forvirring, derefter mørke. Charlie Brown kæmpede med kontrollerende. Flyet bukkede som en vild hest. Motor nummer 3 var nu beskadiget. Han havde en god motor tilbage ud af 4. Gashåndtagene reagerede ikke. Han følte mørket lukke sig om kanterne af sit synhypoxy. Pinky, mumlede han til sin anden pilot. Hjælp mig. Men Pinky Lou var sunket sammen. Charlies hoved faldt. Hans hænder gled af styrepinden. Je Olle Pop, der nu styrede sig selv, rullede om på ryggen. Den massive bombemaskine, der vejede 60.000 pund, gik ind i en dødsspiral. Den styrtede mod jorden og snurrede ukontrolleret. De tyske jagerfly stoppede med at skyde. De så B-17 Eran falde. De så røgen spændede. De vidste, at ingen kunne komme sig over det. De tippede deres vinger og vendte om, i det de hævdede et kill. Nederst 20.000 fod. 15.000 fod. 10.000 fod. G-kræfterne pressede besætningen mod væggene. Centrifugalkraften var ved at rive vingerne af. 5.000 fod. Da flyet faldt ned i den tykkere, iltrige luft i den lavere atmosfære, snappede Charlie Browns hjerne tilbage til vågen tilstand. Han åbnede øjnene. Alt han så var jorden, der kom farende imod ham. Grønne marker. Huse. Træer.
Snurrende. Han tænkte ikke. Han handlede på instinkt. Han greb styrepinden med begge hænder. Han smækkede sine støvler mod råbedalerne. Han trak tilbage med hver eneste ounce af styrke, en landmandssøn fra West Virginia besad. Træk, skreg han. Metallet jamrede. Nitterne sprang. Vingerne bøjede opad og truede med at knække. Med knap 1000 fod over jorden rettede B-17 Eran op. De snittede toppene af fyretræerne. De var så lavt nede, at luftstrømmen blæste tagstenene af tagene på tyske stuehuse. De var i live. Men kun lige akkurat. Flyet var et vrag. Roret var beskadiget. Højderoret var revet i stykker. Næsen var væk. Flapsene var væk. Radioen var død. Kompasset var i stykker. 3 besætningsmedlemmer var kritisk såret. En var død. Og de fløj alene dybt inde i hjertet af Tyskland med 200 miles i timen i trætopshøjde. Er alle okay? Gispede Charlie. Hans bryst hævede sig. Samtaleanlægget knitrede. Vi er i live, skipper. Men kun lige. Charlie så på kortet. Eller hvad der var tilbage af det. De skulle flyve mod vest. Mod Nordsøen. Mod England. Det var hundreder af miles væk. De fløj over fjendtlige flyvepladser, fjendtlige flakbatterier, fjendtlige byer, og de havde intet at kæmpe tilbage med. Kanonerne var frosne. Ammunitionen var væk. De var et siddende mål, flyvende lavt og langsomt. I mellemtiden, på en luftwaffeflyveplads i nærheden, stod oberløjtnant Franz Stieler ved sit jagerfly. Han var landet for at tanke op og genbevæbne efter en tidligere mission. Han røg en cigaret og ventede på, at mekanikerne skulle blive færdige med at indlæse 20 mm bælterne. Pludselig hørte han et brøl. Han kiggede op. En B-17 bombemaskine tordnede over flyvepladsen. Den fløj utroligt lavt, måske 200 fod over jorden. Den røg. Den var fuld af huller. Franz kunne ikke tro sine egne øjne. Se det, råbte han til sin besætningschef. Han styrter ned. Men bombeflyet styrtede ikke. Det blev ved med at flyve, haltede mod kysten. For Franz var dette en gave fra guderne. En enlig B-17. Beskadiget. Lavt. Ingen støtte. Dette var det kild, han manglede til sit ridderkors. Det blev serveret for ham på et sølvfad. Start motoren, råbte Franz. Han ventede ikke engang på, at mekanikerne sikrede motorskærmene. Han sprang ind i cockpittet på sin Bf-109. Motoren brølede. Han taxiede til landingsbanen og gav fuld gas. Messerschmitten sprang op i luften. Det tog kun få minutter at indhente dem. B-17 Eran slæbte sig gennem luften med 130 miles i timen. Franz' jagerfly kunne klare 400. Han nærmede sig bagfra. Standardprocedure. Nærm dig fra klokken 6, sigt efter motorerne eller cockpittet, affyr en kort byge. Franz armerede sine kanoner. Han tjekkede sit sigtekorn. Den røde prik dukkede op på glasset. Han lukkede afstanden. 500 yards. 300 yards. 100 yards. Han var nu lige bag halen på bombeflyet. Han forventede, at halekøtten ville åbne ild. Han ventede på måningsglimtene. Men der var ingen glimt. Franz kom tættere på. Han var nu kun 50 yards bag B-17 Eran. Han kunne se halesektionen tydeligt. Han gispede. Halekøttens position var udslettet. Der var intet glas. Der var ingen kanoner. Der var bare et hul. Og gennem det hul kunne han se indersiden af skroget. Han kunne se blodet frosset på væggene. Han kunne se besætningsmedlemmerne klynge sig over deres sårede kammerater, forsøgende at vikle bandager om knuste lemmer. Han kunne se flyets ribben, strippet for deres hud. Franz tog fingeren fra aftrækkeren. Han havde aldrig set et fly flyve i denne tilstand. Roret hang i et enkelt hængsel.
Den venstre stabilisator var væk. Skroget lignede et stykke schweizerost. Hvordan flyver I stadig? Hviskede Frans til sig selv. Dette var ikke længere en kombatant. Dette var en flyvende ambulance. Han huskede Gustav Rodels ord. Du er jægerpilot, ikke bød. Hvis han skød dem nu, ville det ikke være en sejr. Det ville være mord. Det ville være som at skyde en mand i faldskærm. Men han kunne ikke bare forlade dem. De fløj over Atlanterhavsvolden, de tungeste kystforsvar i verden. Hvis flakskytterne så dette lavtflyvende bombefly, ville de flå det i stykker på få sekunder. Frans tog en beslutning. En beslutning, der kunne få ham for en krigsret og henrettet af en skydedeling inden solnedgang. Han trak sin BF-109 ud fra bag bombeflyets hale. Han øgede sin hastighed. På B-17 Eran kiggede taljeskytten, sergeant Blackie, ud af vinduet. Hans øjne udvidede sig i rædsel. Jagerfly. 3:00. Han er lige ved siden af os. Blackie greb sit maskingevær. Han prøvede at svinge det rundt. Men geværet var frosset. Han forsøgte febrilsk at fjerne blokeringen. Så stoppede han. Det tyske fly angreb ikke. Det fløj i formation med dem. Vingespidsen af Messerschmitten var kun 3 fod fra vingespidsen af B-17 Eran. Blackie kunne se piloten. Han kunne se hans læderhjelm. Han kunne se hans øjne. Den tyske pilot kiggede ikke på sit sigtekorn. Han kiggede på dem. Han rystede på hovedet. Oppe i cockpittet følte Charlie Brown et prik på skulderen. Skipper, sagde Pinky, hans stemme rystede. Kig ud af højre vindue. Charlie drejede hovedet. Hans hjerte stoppede. Der, svævende ud for hans højre vinge, var fjenden. Et gråt jagerfly med et sort hagekors på halen. Det var så tæt på, at Charlie kunne se nitterne på metalhuden. Charlie ventede på glimtet fra kanonerne. Han ventede på enden. Han så på den tyske pilot. Den tyske pilot så tilbage. Og så gjorde tyskeren noget mærkeligt. Han løftede sin behandskede hånd. Og han pegede. Han pegede mod nordisk. Mod Sverige. Han vil have os til at lande, sagde Charlie. Han vil have os til at overgive os. Nej, sagde Pinky. Det tror jeg ikke. Den tyske pilot pegede igen. Han mimede ord, som Charlie ikke kunne høre over motorernes brøl. Sverige. Tag til Sverige. Frans Stiller forsøgte at redde dem. Han vidste, at de aldrig ville nå til England. Sverige var neutralt. Det var tættere på. Hvis de tog dertil, ville de overleve krigen i en interneringslejr. Men Charlie Brown var stædig. Han rystede på hovedet. Han pegede mod vest. Mod England. Mod hjem. Frans sukkede. Denne amerikaner var modig, men han var skør. Han tjekkede sin brændstofmåler. Han tjekkede himlen for andre tyske jagerfly. Hvis nogen så ham flyve i formation med fjenden, var han død. Frans nikkede. Han accepterede amerikanerens valg. Han blev på deres vinge. Hvorfor? Den mærkelige formation fløj mod nordisk. For enhver observatør på jorden lignede det en jæger, der stalkedes i bytte. Et slankt, dødbringende tysk jagerfly, der fløj vingespids mod vingespids med et forslået, rygende amerikansk bombefly. Men oppe i luften var dynamikken meget anderledes. Frans Stiller styrede sin BF-109 med kirurgisk præcision. Han vidste præcis, hvor de tyske luftværnsbatterier var placeret. Han vidste, at under dem, skjult i skovene og langs kystlinjen, var 188 mm flakkanoner. Normalt, når en B-17 fløj så lavt, ville hver eneste kanon på jorden åbne ild. Det ville være en kalkunjagt. Men skytterne på jorden tøvede. De kiggede gennem deres kikkerter. De så det amerikanske fly, ja. Men de så også en af deres egne. En Messerschmitt. Flyvende i tæt formation. Tager han dem til fange? Undrede skytterne sig. Eskorterer han dem til en hemmelig flyveplads? Ingen tysk skytte turde trykke på aftrækkeren.
Hvis de ramte forbi amerikaneren, kunne de ramme den tyske helt. Franz Stieler brugte bogstaveligt talt sin egen krop, sit eget fly, som et skjold. Inde i cockpittet på Je Olle Pop svedte Charlie Brown på trods af den frysende kulde. Han overvågede den tyske pilot konstant. Hver gang B-17 Eran dykkede eller svingede på grund af turbulens, reagerede det tyske jagerfly øjeblikkeligt og forblev låst i position. De nåede kystlinjen. Atlanterhavsvolden. Dette var den farligste del. Franz kiggede nederst. Han så betonbunkerne. Han så løbende på kanonerne, der fulgte dem. Han vippede lidt med vingerne og signalerede til jorden, SKYD ikke. Han er minimum. Og lige sådan var de overvandet. Nordsøen. Faren fra jorden var overstået. Men nu opstod en ny fare. Franz tjekkede sin brændstofmåler. Nålen hoppede nær tom. Han havde brændt for meget brændstof af på at jagte dem. Han havde lige nok til at komme tilbage til basen. Hvis han blev længere, ville han styrte ned i havet. Desuden gik de ind i åbent luftrum. Hvert øjeblik kunne britiske Spitfires eller P-47 Thunderbolts dukke op for at eskortere bombeflyet hjem. Hvis de så Franz, ville de blæse ham ud af himlen, før han kunne blinke. Det var tid til at sige farvel. Franz så på Charlie Brown en sidste gang. Han så en ung mand, rædselsslagen, udmattet, kæmpende for at holde sin døende maskine i luften. Franz følte en mærkelig bølge af respekt. Denne knægt havde fløjet gennem helvede og nægtede at give op. Franz tog sin venstre hånd af gashåndtaget. Han løftede den til panden. Han gjorde honør. Det var ikke en næsehilsen. Det var en traditionel militær honør. En honør fra en kriger til en anden. Derefter bankede Franz sit fly hårdt til venstre. Den blå bug på Messerschmitten blinkede i solen. Han dykkede væk, forsvandt ind i skyerne med kurs tilbage mod Tyskland. Charlie Brown så ham forsvinde. Han sank tilbage i sit sæde. Han lod os gå, hviskede han. Han lod os faktisk gå. Je Olle Pop haltede over Nordsøen. Det var et mirakel, at den holdt sig i luften. Halen blev holdt på plads af nogle få stramler metal. Luftmodstanden var enorm. De havde ikke nok brændstof til at nå tilbage til deres hjemmebase ved Kimbolton. De måtte lande på det første stykke venlig jord, de så. Den jord var RF Siding. En jagerbase nær kysten. Da de nærmede sig landingsbanen, affyrede de et rødt blus. Nødsituation. Landingsstellet var beskadiget. De vidste ikke, om hjulene ville låse. De vidste ikke, om bremserne ville virke. Gør klar til sammenstød, råbte Charlie. Dækkene skreg mod asfalten. Flyet hoppede. Det skred. Det jamrede. Men det holdt sammen. Da bombeflyet rullede til standsning, skyndte de britiske jordbesætninger sig ud. De stoppede i deres spor. De stirrede. De havde aldrig set et fly så beskadiget vende tilbage til jorden. Det lignede et skelet. Charlie Brown slukkede motorerne. Propellerne snurrede ned til stilstand. Stilheden, der fulgte, var den smukkeste lyd, han nogensinde havde hørt. Han klatrede ud af luken. Han faldt ned på det våde engelske græs. Han kyssede jorden. Men historien endte ikke der. Faktisk var det mest frustrerende kapitel lige begyndt. Kapitel 4. Hemmeligheden. Debriefinglokalet var anspændt. Charlie Brown og hans besætning var udmattede og drak varm te blandet med Paulus' brev til romerne. En efterretningsofficer stillede dem spørgsmål. Beskriv missionen, sagde majoren. Vi blev ramt over Bremen, sagde Charlie. Flak. Jagerfly. Vi blev revet i stykker. Og hvordan overlevede I jagerflyene? Charlie tog en dyb indånding. Sir, der var et tysk jagerfly. Han skød ikke. Han eskorterede os til kysten. Han reddede os. Majoren stoppede med at skrive. Han så på Charlie. Gentag det. Han reddede os, sir. Han fløj vingespids mod vingespids, så flakken ikke ville ramme os. Så gjorde han honør og fløj væk.
Lokalet blev stille. Majoren rejste sig. Vent her. Han forlod lokalet. En time senere kom han tilbage med en oberst. Løjtnant Braun, sagde obersten strengt. Du må aldrig gentage denne historie. Til nogen. Ikke til din kone, ikke til dine kammerater, ikke til pressen. Men sir, det er en ordre, gøede obersten. Vi udkæmper en totalkrig. Hvis vi fortæller vores besætninger, at der findes gode tyskere, der måske viser noget, kæmper de måske ikke så hårdt. De tøver måske med at skyde. Det kan vi ikke have. Denne hændelse er klassificeret top secret. Charlie Braun var knust. Han ville finde manden, der reddede ham. Han ville sige tak. Men han blev bragt til tavshed. I 40 år forblev hemmeligheden begravet. Krigen sluttede. Charlie Braun tog hjem til West Virginia. Han gik på college, blev gift, fik børn. Han blev i luftvåbnet og tjente i Udenrigsministeriet. Franz Stieler overlevede krigen, hvilket var et mirakel i sig selv. De fleste tyske esser døde. Han flyttede til Canada i 1953, blev forretningsmand og slog sig ned nær Vancouver. Men ingen af mændene glemte. Charlie Braun havde mareridt. I sine drømme var han tilbage i cockpittet. Han så det grå jagerfly. Han så pilotens øjne. Men han vidste aldrig, hvem han variabel var han stadig i live. Overlevede han krigen? I 1986 besluttede Charlie Braun, nu en gammel mand med hvidt hår, endelig at bryde sin tavshed. Han var pensioneret. Krigen var gammel historie. Han startede en eftersøgning. Han tog til genforeninger for piloter. Han ledte gennem arkiver. Men der var ingen optegnelser om en tysk pilot, der lod et bombefly gå. Det var ikke ligefrem noget, Luftwaffe skrev ned i deres logbøger. Endelig, i 1990, tog Charlie en chance. Han skrev et brev til et nyhedsbrev kaldet Jægerblad, et magasin for tidligere tyske jægerpiloter. Annoncen lød: Jeg søger piloten af en BF-109, der eskorterede en B-17 ud af tysk luftrum den 20. december 1943. Han gjorde honør og fløj væk. Jeg vil gerne takke ham. Måneder gik. Intet svar. Charlie begyndte at miste håbet. Han troede, at piloten sandsynligvis var død. Så, en dag i januar 1990, kom Charlie Braun hjem. Hans kone rakte ham et brev med et kanadisk frimærke. Charlie, sagde hun. Jeg tror, du hellere må sætte dig nederst. Han åbnede brevet. Håndskriften var pæn og præcis. Det begyndte: Kære Charles. I alle disse år har jeg spekuleret på, hvad der skete med den B-17. Kom du hjem? Jeg var piloten. Charlies hænder rystede. Han greb telefonen. Han ringede til nummeret i Vancouver. Hallo? Svarede en stemme. Det var en tung tysk accent. Er dette Franz Stieler? Spurgte Charlie. Ja, dette er Franz. Dette er Charlie Braun. Der var stilhed på linjen. En stilhed, der spændte over 47 år. Min Gud, hviskede Franz. Det er dig. Du er i live. Kapitel 5. Brødrene. De mødtes i Seattle et par måneder senere. En hotellobby. Den var fyldt med mennesker, der skyndte sig rundt i deres ærner. Men i midten af rummet stod to gamle mænd frosset i tiden. Den ene var høj og tynd, Charlie Braun. Den anden var tætbygget med skarpe blå øjne, Franz Stieler. De så på hinanden. De gav ikke hånd. De slog armene om hinanden og græd. De græd som børn. Jeg skød på dig, hulkede Charlie. Jeg er så ked af det. Jeg havde ikke hjertet til at gøre det med dig, sagde Franz og tørrede tårer fra sit ansigt. Du var så modig. Jeg så din besætning. Jeg kunne ikke gøre det. De satte sig ned og talte i timevis. Franz fortalte Charlie om ordren fra sin kommandør, ære af alt. Charlie fortalte Franz om de børn og børnebørn, han havde, børn, der aldrig ville være blevet født, hvis Franz havde trykket på aftrækkeren. Du reddede mig ikke bare,
Franz, sagde Charlie. Du reddede min arv. Franz smilede. I 1943 ville jeg have ridderkorset. Jeg ville være en helt. Men nu, at møde dig, og dette er bedre end nogen medalje. Fra den dag af var de uadskillelige. De rejste verden rundt sammen. De tog til flyshows. De skrev autografer. De kaldte sig selv brødre. Det var et mærkeligt syn. Den amerikanske bombepilot og det tyske S. De sad på scenen og færdiggjorde hinandens sætninger. Franz boede hos Charlie i Miami. Charlie tog på fisketur med Franz i Canada. De opdagede, at de havde levet parallelle liv. Begge elskede at flyve. Begge elskede deres familier. Begge havde krigen, der havde tvunget dem til at dræbe. Deres venskab varede i 18 år. I 2008, med få måneders mellemrum, gik begge mænd bort. Franz Stieler døde i marts. Charlie Brown døde i november. Før han døde, sagde Franz Stieler noget, der opsummerer hele denne historie. En reporter spurgte ham, hvorfor han risikerede sit liv, sin karriere og sin henrettelse for at redde en fjende. Franz så på billedet af Charlie Brown på sin væg. Fordi, sagde Franz, i det øjeblik var han ikke min fjende. Han var bare en mand, der prøvede at komme hjem. Og jeg var bare en mand, der kunne hjælpe ham. Uniformen betød ikke noget. Flaget betød ikke noget. Menneskelighed betød noget. Denne historie er en påmindelse til os alle. Selv i de mørkeste tider, selv når verden brænder, er der stadig et lys i os. Der er stadig et valg. Vi kan vælge at ødelægge. Eller vi kan vælge at vise noget. Tak fordi du lyttede til denne utrolige sande historie. Fordi så længe et tysk jagerfly fløj ved siden af bombeflyet, ville de tyske luftværnskanoner på jorden ikke skyde. De ville ikke risikere at ramme deres egen mand. Franz Stieler havde netop forvandlet sit jagerfly til et skjold. Han eskorterede fjenden hjem.